kører vi bare. Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der er vi ved at pakke. Vi skal ud på produktionsweekend, hvor vi skal lave en hel masse content til jer derude. Mega fedt sagt. Som sagt, så står vi og er ved at pakke. Pakke en masse grej lige her. Kameratask 1, kameratask 2. En masse andre ting, der skal bruges til diverse videoer. Lige om lidt, der skal jeg ud og hente Sofie ude i Aalborg. Og så kører vi til IKAST, hvor vi skal være i Martins Kreses kredshus. Ja, så mødes vi alle sammen i IKAST, og der, så skal vi hygge os der. Jeg ved, om det er hårdt, der kan bruges til noget. Det... Så er bilen pakket til bristepunktet og er klar til en rigtig fed og spændende produktionsweekend med Røgvindrapporten. Så nu går turen mod IKAST, og så glæder jeg mig til at se de andre, for dem har jeg ikke set, siden vi lavede julekalender i november. Lige stået af det sidste tog. Jeg har været med 4 tog nu, og nu er jeg endelig kommet frem til IKAST station. Jeg glæder mig sygt meget til at komme over til FDF IKAST kredshus, hvor vi skal filme fra. For jeg har jo ikke set de andre i sygt lang tid, og det vil jeg egentlig bare prøve, som jeg kan finde nu. Og lad os se, hvem jeg fandt. Hej, velkommen til Alberte. Tak. Der kommer der mennesker. Nu kører de igen. De kører den anden vej. Hej! Ej, jeg kom til først at recorde nu! Hej! Alle jer, der ser med lige nu. Lige nu der er vi lige i gang her med at stille op. Det er fordi, vi lige nu er i gang med at skulle filme en masse videoer. Så lige om lidt, så går vi i gang med at filme noget virtual reality. Så det bliver super fedt. Halløj! Lige nu der venter jeg på, at al teknik det bliver sat op. Og derfor så vil jeg lige spille noget ukulele, som Sofie hun har lært mig. Sofie, hun er lige nu i gang med en tutorial i, hvordan man bruger VR. Hvad venter vi på? Vi venter på, at teknikerne de bliver færdige med, og, eller teknikerne de bliver færdige med. Det er ikke meget fast. Ja, I er bare teknikere nu. For evigt teknisse. Ja, de har lavet meget tekniksnak. Vi sidder og spiser vindruer. Ikke vaskede vindruer. Don't do this at home. Man får helt støv på fingrene. Ja, men de økologiske, så vi blev enige, at det var okay. Vi har lige spist. Ja. Hvad har vi fået? Vi har fået nachos. Nachos. Det var dejligt. Mums. Hvad er planen så nu? Nu skal vi nu lave noget mere VR-video. Med noget med nogle bomber og noget med noget gys. Hvad er vi i gang med? Nu, ja, jeg er i gang med at prøve skjorte. Vi skal bruge det, når vi skal på sletten om lidt. Og tale om skjorter i T-Fax. Men den her vej hatten skal vi. Det tror jeg. Ja, det er præcis. Ja, men hvorfor skjoldet på den ene side? Ingen ved det. Find ud af det i T-Fax. Vi fortæller ikke om det. Så det være med at finde ud af det der. Hvad laver du, Alberte? Jeg er lige nu i gang med at finde fax og mærker. Hvor er vi på vej hen? Til sletten. Vi skal jo ligesom lave mega fede schedules. Yes. Vi har lige fået adgang til FDF's online museum. Arm for horror. Vi er så... Ja. Yes. Ej, der ligger en dyr. Det er en rev. No, det ved vi ikke.
Ja, det var bare det. Virkelig cringe, det der, Albert. Det var det. Lad nu være at gå væk. Vi skal ned på prærien. Det lille hus på prærien. Ved du, det vil være? Yes. Og så skal vi filme en cowboyfilm. Nej, det skal vi. Det bliver ikke i dag, men skriv endelig i en kommentar, hvis I gerne vil se det. Hvor er vi på vej hen? Off-road. Vi skal til at spise frokost. Og Sofie, hun er lige i gang med at stille klar til det hele. Så det er super fedt. Hvad er det her? Nå, det er en vandplads. Ja, det er mit vand. Er der vand udenfor os? Ja, det er fordi, den er ret utæt. Nej, hvor er det skidt. Men ja, vi har været rundt på sletten og filmet lidt nu. Og vi skal filme igen efter frokost. Men nu vil vi lige sidde her. Kiks. Kiks. Sådan. Hvad laver du? Jeg prøver at samle Sofies telt her, for at vi kan lave en fin, en fin video til landslejr. Er det sådan? Det er lidt et specielt telt. Det er lidt slap elastik. Det er god lyd, det her. Men hvad skal den anden stang? Jamen, fordelen. Jeg er mega bange for at knække det her. Vi skal optage med drone, og jeg skal lige vide, hvordan jeg skal være her. Hvad kan den her? Gud, der er to. Hvad skal de i? Men hvad kan den? Er det ikke? Er det her til at binde? Nej. Hej Magnus. Hvad har du lige lavet? Jeg har lige været ude i skoven tids. Ja, fedt. Det er meget hyggeligt. Og nu skal vi bare videre. Ja, yes. Nu skal vi faktisk. Så meget for at lave 15 sekunders video til Facebook og YouTube. Ja. Hov. Hallo. Yeah. Prøv at se her. Der er simpelthen nogle skovsvin på sletten. Det er ikke i orden. Skam, ja. Tager du det ud? Nej. Hej, vloggen. Min mave er lige rumlet. Jeg skal fortælle, at de skal høre hende lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Farvel, vloggen. Hvad laver vi? Vi laver photoshoot. Photoshoot. Det er rigtig hyggeligt. Ja. Og Sofie, hun er desværre taget hjem nu. Men vi kører videre. Jeg stener bare. Hvorfor det? Jeg er træt. Vi har været på slippe hele dagen. Ja, det er rigtigt. Og Martin, han går og tager billeder lige nu. Ja. Fotopass! Vi skal lige tage og bagge alt vores materiale fra dagens optagelser. Det slet det. Nej, det skal det ikke. Det bliver ret kedeligt, ja. Så der er lige sådan 6-7 SD-kort, der skal gå på tur nu. Ej, det gik godt. Det gik godt, Martin. Det gik ikke. Jeg er meget glad for det, jeg svær. Siden Martin ikke fik lov til at spille VR-spil i går, så sidder ham og Alberte lige nu og hygger med at spille. Alberte, hun var helt oppe at køre over spillene i går, så de sidder og det er som jeg bomber igen. Det er spændende. Vi skal planlægge op til den i morgen også. Vi skal lave grejtest på en masse ting, så vi skal lige have planlagt, hvordan vi opleves, vi gør. Sofie, hun er taget hjem, så Martin han stepper ind i stedet for Sofie, og så bliver det Martin og Alberte, der tager til den, og så er det nok mig, der bare kommer til på kamera. Jeg går rundt i køkkenet lige nu. Jeg skal egentlig bare have noget orange. Coop orange. Det smager mega godt. Er I gode? Nej. Jeg prøver igen. Ja, vi prøver igen. Er der ingen gode? Det er sidste produktionsdag i dag. Vi sidder og spiser morgenmad. Vi skal udenfor igen i dag. Ja, hvad er det vi skal optage i dag? Grejtest. Vi skal teste en masse telte, soveposer og grej. Ja. Velkommen. Yes. Kommer over til det.
lige til vloggen, eller hvad er der lige sket? Oh my god, jeg satte telt op, og det gik faktisk rigtig godt, eller det gik sådan nogenlunde, ikke? Og så kommer der bare et vindstød, og så vælter hele lortet bare. Ja. Hej Albert, kan du vinke ind? Hej! Det går hammer godt. Yes, vi har... Det var mega nemt at sætte det der telt op. Ja, vi har lige slået det her gigantiske telt op. Ja. Nu skal vi ind og have frokost, så følg med. Parkour! Vi skal enten tortillas eller rugbrød. Rugbrød eller tortilla? Tortilla, vi skal have tortilla. Faster fra aftensmad. Woo! Det kan noget. Var flat til aftensmad. Vi er nødt til at knække den her, fordi vi skal filme en grejtest med et knækket spor. Og jeg kan ikke lide, at jeg knækker ting. Ej, mit ansigt. Ej, den vil ikke knække. Hvorfor knækker den ikke? Knæk den anden vej, så nu knækker den. Ej, hvor sjovt. Prøv at se, den er blevet helt blød indeni. Det er lige sådan en elastik, jeg knækker over. Nu har vi en knækkespork. Ja. Skal vi tage den sammen med gaffa? Nej, så er det en fikset spork. Cool. Ja. Der sker det, at vi er helt færdige på energi. Vi mangler stadig at lave 3 grejtest. Vi er helt døde. Der er ikke nogen af os, der kan noget. Du skulle aldrig have været gået indenfor. Det er hårdt. Det var ikke længe før, det var blevet mørkt. Hvad er det, du har faktisk ikke? Altså, vi skal nok til at i gang med noget. Ja. Ja. Op ad bakke. Ja. Du skal også hen og løbe. Ja. Vi er på sidste dag, og vi er i gang med at pakke sammen. Og da vi vågnede i morges, så snedede det bare helt vildt meget. Så det tænker jeg lige, at jeg vil vise jer. Jeg vil lige ud et sted, hvor det sådan, hvor man virkelig kan se det sådan meget, eller har sådan meget. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Ej, hvor er det lyst. Man kan også se, der ligger sne der. Og hvis man går herover, så kan man heller ikke se noget. Men der ligger altså sne her. Så det var vi lidt overrasket over, og vi var rigtig glade for, at vi ikke skulle filme grejtest i dag. Så man kan se det helt vildt meget her. Oj. Der. Men ja, vi vil pakke videre, så vi kan komme hjem. Så er vi alle godt på vej hjem igen. Jeg skal forbi Sofie med hendes ting, der ligger der og der og der og lidt under. Og så er jeg ellers godt på vej hjem selv. Så det bliver godt. Vi snakkes ved. Magnus out. Så kom jeg endelig hjem efter en lang togtur. Mit første tog, det blev aflyst, så jeg måtte ringe til Magnus, som var så sød at køre mig til Vejle station. Og så kom jeg med toget fra Vejle og til Odense, og så fra Odense til Slagelse, og så blev jeg hentet af mine forældre. En mega lang tur. Jeg vil egentlig bare lige runde den her vlog af og sige tak, fordi I så med. Og hvis I ikke gør det i forvejen, så kan I trykke hernede på subscribe. Og så kan I trykke på klokken ved siden af, så får I notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Og så må I bare have det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!